skal I lige skal. Jeg får fodboldtøj. Prøv at høre her. 2-2 linjen ned af der. Ben. Ben. Nej. Ben til mig. Masser af plads, I står for tæt sammen der. Og hernede. Jeg er klar. Og prøv at tælle. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100, 50, 50, 81, samarbejder man ikke. Skal være god, så skal han også være god. Prøv at høre. Kom nu. 4 forsvarsspiller, og man har fået fat i bolden, så er man jo lige pludselig ens hold af angrebsspiller. Så skal man omstille sig til at score mål og være i angreb. Så det er faktisk det, I lige har gjort nu, og vise, at I er rigtig gode til at samarbejde. Ikke også?
det er stoppe hurtigt fælles over på kunstgræsbanen, hurtigt komme herind på plads igen og samarbejde om det. Vær god til at omstille jer. Det er så super flot. Prøv at høre højt, Hussein. Okay, så laver jeg om på det, så blander vi simpelthen holdene. Fire går dernede, ikke også? Så gør vi det lige, og I bliver siddende. To, tre, fire. Fire. Vi bliver siddende. Og tre går lige ned. En gang til, hvad siger du? Hun har et os. Lige om et øjeblik.